måske. Men Pau, der kommer med flere mennesker, ikke? Det er egentlig annonceret til nu, men prøv, jeg tager lige en runde i butikken og sådan noget, så venter vi lige 5 minutter med at sætte det i gang. Spiller herovre om 2 minutter. Trio van Gogh. Vi er i gang med at promovere pladen. Vi har sat sådan en lille turné op til, til de vigtigste pladebutikker. Malin, Expert og Fredgaard og den slags. Simpelthen for at give den et ordentligt skud. Og der kommer trioen så ud. De giver et nummer, giver en autograf, og man kan købe pladen. Kan I lide dance? Ja. Hip-hop. Hip-hop, ja. Det er næsten det samme. Okay. Du spiller derovre. Okay. Skal I købe pladen? 120. Okay. Pladesalget er gået fuldstændig i stå efter Anettes mildstalt amatøragtige optræden i Boogie. Vi har solgt knap 300 plader på nuværende tidspunkt, og det er simpelthen ikke godt nok. Altså, jeg havde personligt håbet på det 10-dobbelte. Men sådan skulle det ikke være, så nu giver vi det et skud mere. Vi sender en ny single på gaden, og så håber vi, at vi på en eller anden måde også ved hjælp af den her turné kan sætte gang i det igen. Velkommen her til Fields. Vi kaster os simpelthen lige ud i det. Vi starter med nummer Welcome to Hawaii, bitch. Welcome to Hawaii, bitch. Den sidste uge har været ganske forfærdelig, kan jeg roligt sige. På grund af den tv-optræden vi havde, så har der været nogle rigtig uheldige ting i pressen. Blandt andet en artikel i Se og Hør. Hvor er det, var han? Her. Hvor jeg bliver kaldt for Dildo Anette. Hvilket var ganske ubehageligt. Dildo Anette fandt sit sexlegetøj frem under direkte tv-udsendelse, dent med en blodtud. Og så det der billede, hvor jeg har fået blodtuden der. Jamen, jeg synes, det er totalt ydmygende simpelthen. Det synes jeg, det er. Og jeg synes, det er så tarveligt af det blad, at de vil udstille en og gøre en simpelthen så ked af det. Det ligner simpelthen ikke noget. Nu kan jeg love for, at jeg godt forstår ham, Kasper Christiansen. Han har altid været vred på det blad. Så det har været en skidt uge. Jeg har været langt nede, må jeg sige. Nede at skrave gulvtæppe, må jeg sige. Tak skal I have alle sammen. Tak for det. Vil du også have en autograf? Ja. Sådan der. Og næste. Tess. Hvad siger du? Tess. Det var nødt til lige at stave for mig. T-A-Z-Z. Har du set det der i sæt? T-A-Z-Z. Ikke jazz, men tats. Tats eller tats. Det er da dig for at se og høre, er det ikke? Dildo Anette? Gider du godt lade være med at kalde mig det? Ja, vi har også set dig på Boogie. Ja, men jeg siger bare stille og roligt til dig, om du gider lade være med at kalde mig. Ja, jeg kaldte dig det. Jeg spurgte bare, om du var Dildo Anette. Nej, jeg sidder heller ikke her og kalder dig for fede perlersvine. Hvad fanden mener du med det? Nej, jeg siger bare... Er du racist, eller hvad? Nej, jeg er ikke racist. Hvor fanden står du så kalder mig perler? Fordi jeg ikke gider at blive kaldt det. Det vil du bare sige. Jeg spørger dig, om det er dig, der er Dildo Anette. Gider du ikke godt lade være med at kalde mig det, når jeg siger det til dig? Jeg spurgte bare, om du var dildo, Anette. Ja, gider du ikke godt at lade være med at sige det, når jeg har sagt det? Så lad være med at kalde mig perker. Ja, jeg gider ikke at høre det. Så I har du forstået det? Jeg skal ikke nogen til det. Du bare ikke stå og kalde mig perker. Hvad? I kan skride hjem til jeres perkerland, kan I? Jeg siger, I kan skride hjem til jeres perkerland og kravle op i et træ og æde en stor, fed kokosnød. Du kan bare komme med. Ja, men det kan I, for du skal ikke kalde mig det, og jeg gider ikke finde mig i det. Du kan bare gå med herude. Du kan bare gå med. Dit hoved er så brunt, at det ligner det dyppede lort. Det, der sker. Ja. Når nogen kalder mig for Dildo Anette, der bærer ryger fuldstændig af. Jeg kan simpelthen ikke have det. Det kan jeg ikke. Så jeg vil sige, at jeg kunne ikke gøre andet, vel? For det er der ikke nogen, der skal kalde mig sådan det.
Og det får de at vide. Sådan er det. Lad være med det. Kan du få de sorte fingre væk fra mig, du? Lad være med det. Du skal ikke sove lige ud mere. Bare for noget. Du skal ikke være med det. Han er helt galt. De der fremmedarbejdere står og skubber til Nette. Lad være med det. Så jeg ikke spredt mig i hovedet, mand. Så er det ret, du gør det her. Racist, mand. Stop, røv, pædesvin. Pædesvin. Fucking racist, mand. Jeg har ikke noget problem med indvandrere, som sådan, der har ikke. Omvendt kan man selvfølgelig sige, at når det nu skulle være, at jeg skulle sige noget til nogen, så gjorde det selvfølgelig ikke noget, det var dem. Fordi de er måske ikke det bedste eksempel på menneskelig opførsel. Med. Og det vil jeg alle indrømme. At hvis det stod til mig, så ville jeg selvfølgelig hellere have, at de ikke var, det var klart. Hvad fanden i helvede tænker du på? Jeg slider, og jeg slæber for det her projekt, og gang på gang spænder I kraftedme ben for det. Altså, hvordan fanden skal vi gøre det her til et hit? Ja, undskyld, Pau. Men jeg gider simpelthen ikke finde mig i at blive kaldt dildo-Annette. Men for helvede, det skulle du have tænkt på noget før. Ja, slap dog af. Undskyld. Det går mere og mere op for mig, hvor fuldstændig umuligt det